blodgilde i Roskilde kort fortalt. Det var sådan, at i 1157, der var Svend, Knud og Valdemar delekonger og havde altså delt riget mellem sig. Det havde resulteret i borgerkrig og forskellige alliancer på kryds og tværs, men nu var det altså på tide, at der skulle være fred og ro i Danmark, og derfor havde de indvilget i at mødes på Kongsgården i Roskilde til fredsgilde. Og da de så møder op, så viser det sig så, at festen er godt i gang, at Svend han har planlagt at slå de to andre ihjel. Så Svend han forlader Kongsgården, og indkommer Detlev, hans højre hånd, sammen med mændene og begynder at slå og fægte løs på stakkels Knud og Valdemar, som må vige for deres liv. Knud mister hovedet, og Valdemar må flygte med en stor skade i benet. Da Svend han ser, at det er mislykket, så han ikke har fået slået de to andre ihjel, i hvert fald ikke begge to, så han flygter til Jylland med Valdemar lige i hælene, og Valdemar han indhenter ham, og det ender med et slag ved Grattighed, hvor Valdemars mænd altså vinder over Svends mænd, og Svend han må flygte. Det ender så med, at Valdemars folk de fanger Svend, og han bliver slået ihjel. Han bliver derefter hånet ved ikke at få en kongelig begravelse, men altså blive begravet uden for kirkegårdens mure mod nord af alle steder. Og det er jo sådan, at ved dommedag, der siges det jo, at djævlen kommer fra nord, og det er derfor rigtig, rigtig skidt at være begravet mod nord. Så det endte jo ikke så godt, og kan måske derfor forklare, hvorfor Svend den dag i dag er en lille smule bitter. Svend Grathe og Knud Magnussen, tak fordi I ville komme i dag. Kan I fortælle lidt om blodgildet ved Roskilde? Hvad kaldte du mig? Jeg hedder faktisk Svend den 3. Det er bare de fucking Knud og Valdemar, der kalder mig Grathe, fordi de bagpuder mig fuldstændig på Grattighed. Så det er bare det er noget, I har brækket mig. Det var fordi det var dig, der slog mig ihjel. Du slog mig ihjel. Hold nu lige kæft. Det var fordi, jeg skulle ud og pisse. Og så siger jeg til Detlev, jeg skal lige ud og pusse mit tud. Og så hører den idiot der, som går lige ind og hugger hovedet af Knud. Altså, det kan jeg jo ikke stå på mål for. Altså, det var bare lige... Svend, kom nu tilbage. Jeg gider ikke, I lyver kraften med hele tiden. Kom nu. Okay, så skal jeg også have lov til at fortælle, hvad der egentlig skete. Og jeg var rigtig stiv, kan jeg huske. Nu går jeg i gang kraft det med igen, du. Men Knud, hvordan oplevede du blodgildet ved Roskilde? Ja, tak skal du have. Tilbage. Jeg gider ikke. Hold nu op med det der. I lyver kraften med. Du er et patbarn, Svend. Hold op med det der. Ved I, hvad I gjorde? Vi gravede mig kraften mod nord. I ved, jeg hader nord. Jeg har altid været fan af syd. Det er så varmt. Svend, hold op. Det der skete, det var mig valgt mig, at vi kom til den der Kongsborg der. Og ham der, det der fulde apparat der. Så får han bare alle mændene til at komme ind og så slå os ihjel. Og de fik ikke ramme på Valdemar. De fik ham kun en ben, mit hoved røg. Men ham der, den der fulde idiot der. Snakker du om? Han lyver. Han er fuld af løgn. Han har altid været det. Prøv at se, det her kommer til at gøre med din hoved senere. Jeg kan godt se det, ikke? Du tror, du er så sej. Ved du hvad, du kan... min Valdemar. Du får lov at gå hjem, hvis ikke du opfører dig ordentligt. Så kan du bare gå hjem. Så er jeg bare død i 1000 år mere, måske. Jeg er ligeglad. Kraftedeme aldrig kunne lide ham. Han lugter af tis, og han har ikke nogen venner.